Altså min hverdag, da jeg var iværksætter, den var sådan meget heftig. Jakob, han er en mand i starten af 50'erne, som har haft et mega hektisk arbejdsliv. Det, der påvirkede mine tænder på grund af min travle hverdag, det var simpelthen, at det er ren stress. Jakob har gennem årene udviklet et ret kraftigt tandslid, hvor hans tænder blev slidt meget ned, og fortænder begyndte at knække, og ting begyndte at gøre ondt. Det, der ender med at ske, det er jo, at man mister bidet simpelthen. Så hvis man forestiller sig, at man bider sammen, og så er der ikke noget at holde i. Allerførst så kigger jeg på Jakob og kan godt se, at han har det her omfattende tandslid, som han så også selv fortæller mig om. Og vi starter egentlig hele behandlingen med at have en lang samtale om, hvordan det her kunne håndteres, hvis vi skulle gøre noget ved Jakobs problem. Altså den proces, der går i gang, når man skal have lavet sådan nogle tænder, det er jo, i de her moderne tider, så kan man jo få scannet munden. Jamen, vi er super stolte over vores 3D-scannere, som vi har nogle af her på klinikken. Vi tager 3D-scan af næsten alle vores patienter. Ud fra det kan man lave et smile-design, hvor man simpelthen designer det her tandsæt, som man forestiller sig, at Jakob han skal over i, når vi har behandlet hans tandsæt. Jeg er jo ikke tandlæge, så jeg ved ikke helt. Men på en eller anden måde, så passede det simpelthen bare rigtig, rigtig godt, det der blev lavet. Jeg synes, det er vildt fedt at se, hvordan vi kan opbygge noget, der er så ødelagt til noget, der ser rigtig pænt ud, og som også fungerer, som det skal. Altså Mona er først og fremmest en meget professionel tandlæge. Det jeg vil simpelthen sige, kom afsted og få meldt jer ind, og så lær Mona og de andre at kende, så skal det nok gå godt med jeres tænder. Valby Tand. Vi sætter en ære i at give dig smilet tilbage.